at blive sindssyg. Han kunne ikke gøre noget som helst. Han vidste, hun kunne drive ham til vanvid. At han blev klovnet i det cirkustelt. Med massevis af muligheder, men der gerne ville være denne kvindes kavalier. Johnny, han var lige ved at blive sindssyg af at tænke på, hvor hun nu kunne være. Johnny lå i garagen og kiggede på sin undervogn. Han havde lige købt alufælge, så hun kunne se, den var i form. De skulle have været på bakken